Yeah. På min mark og sag, prøv at se, hvad der er på menuen. I horisonten så man solen svæve rundt over byen. Helt på toppen af en bakke ser jeg solens vingeslag. Vi kigger på hinanden og på vinden, som er vores MP3. Den lyder faktisk helt okay. Software-ingeniøren Dr. J. Han kiggede mig i øjnene og sagde, sure mennesker er skød. Møderne fortæller deres unger, at man lever til sin død. Men min egen mor fortalte mig, lad krisen inden under den er sød. Når først man får det sure væk, der cykler som robotter med deres hottentotter. Jeg beder, og fjernsynsbyen vågner lige om lidt. I det daglige cirkus på kontoret bare hjem, fuldstændig splattet ud på sofaen, bare for at glemme, at arkeologer engang skal finde ud af, at menneskeheden gik i stå i en home cinema screen, som de troede der var i HD. Og hvor de troede, at de rent faktisk så det. Kiggede på min makker, vi kunne høre, at vinden skiftede sang. Han var forundret over, hvorfor verden er så stram. Han sagde, hvis du nu kunne vælge, valgte du så ikke bare svæve rundt. Jeg sagde, jo sagde jeg, for astronauterne, de siger, det er så sundt. Og sig det hele oppe fra. Og jeg kunne mærke, at det kildede for neden og for oven og for meget og for lidt. Og jeg kan se på dig, du tænker på at rulle en hjemmekrøllet Peter Belli cigaret. Men jeg vil se ægte fjernsyn, og min sofa, det skal være min bagetter. Og jeg mener 1080% sikkert, at den følelse sagtens kan nå hele vejen herover. Og vi skal nyde, at det nu er mørkt i high definition life. Tusind og 80 i jeg ser, at fjernsynsskærmene, de blinder
min udsigt lige her. Her i naturen, hvor dyrene de gemmer sig, hvor munden vender sig og bliver blodrød, superfuld. Ligesom hud i virkeligheden, i fjernsynsstuen i Danmark, hvor virkeligheden virkelig kan være for purerne. Skærm, trolde, glor på tv, sapperi. Imens at jeg fornemmer, at dagen er gået på held, lige netop i 1080 p. Og fjernsynsben vågner lige om lidt. Daglige cirkus på kontor og bare hjem. Fuldstændig slattet ud på sofaen, bare for at glemme, at arkeologer engang skal finde ud af, at menneskeheden gik i stå i en home cinema screen, som de troede, der var i HD, og hvor de troede, at de rent faktisk så det. Min makker vi kunne høre, at vinden skiftede sang. Han var forundret over, hvorfor verden er så stram.